Yo guys, og hjertelig velkommen til den her video. Det jeg skal i dag, også. Jeg har set, at folk på YouTube, de har lavet de her... Okay, jeg kopierer bare andre, eller hvad? Nej, det gør... Jo, det gør vi. Måske lidt. Jeg har set folk, de har lavet de her tier makers lists, team lists thing. De har lavet sådan nogle lister, hvor de sådan rankerer forskellige ting. Så kan det være sådan noget... de kan rankere nogle Olsenbanden film. Det tror faktisk ikke, der er nogen, der har gjort noget. Det burde faktisk være en ting. Idé til næste video. Den her video her, der skal jeg rankere... Prøv lige, det er monner ministeren, ikke? Prøv lige... Jeg har lige klippet. Og jeg har faktisk kun taget udgangspunkt i... Eller det har jeg så ikke, hvis jeg snakker om. Jeg tager udgangspunkt i de monster, som vi har i Danmark, og vi har haft. Fordi jeg synes lige, de skal lige gennem listen. De der OG, nogen der bare er blevet glemt og sådan smidt ud af sortimentet. Det må vi lige... Vi må lige catch up en gang. Så, I kan se her, jeg har omkring, hvad jeg kan tælle, 14 forskellige monster. Og nogle af dem, de er fra USA, nogle af dem er slet ikke i Danmark endnu, og så videre. Jeg håber, nogle af dem kommer i Danmark. Lad os sige det på den måde. Det vi skal, det er, jeg tænker bare, vi starter fra bunden af, og så rankerer vi dem lidt. Den første, vi har, det er den her, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er den her, der hedder Monster Assault, og den er udgået i Danmark. Det er jeg faktisk low-key glad for jeg tror faktisk, den smagte sådan lidt af tyggegummi. Og det havde jeg da lidt mærkeligt med. Men så vidt jeg ved, så den blev skiftet med Lewis Hamilton. Det gik ikke helt dumt. Den smager sådan lidt af det samme. Men den smager sådan lidt bedre, fordi den smager ikke tyggegummi. Så jeg ved ikke, hvad, jeg tror det er sådan 2-3 år siden, jeg smagte den der Assault der smagte den tyggegummi. Så den ryger så ned på en D'er, fordi det er godt dem, der smider ud. Væk med den. Væk med den. Så har vi, og nu skal du huske efter her, fordi jeg blev helt forvirret, da jeg downloadede de her billeder her, fordi I kan se, den her, der er herover, den er sådan... Ja, kan man sige, sådan gul-orange. Den er sådan helt gul. Jeg troede, den der, det var sådan en eller anden monster, vi havde i Danmark, som jeg aldrig har smagt før, hvilket jeg blev lidt forvirret over. Men det er fordi, i virkeligheden, så er den langt mere orange, end den er på billedet. Så det skal I ikke lære nej. Det er Sunrise, den der med appelsinsmag og sådan noget. Den er frøden, den kommer vi til senere. Så har vi Citrone. Monster Citrone. Citron. Og den har jeg faktisk nogen af ude i køleren, men om jeg er fan af den, den er faktisk på en solid B'er, fordi man skal huske på, ikke? Og nu skal man lige sådan have nogle forskellige faktorer her, ikke? Assaulten, den havde sådan 50 gram sukker, og så den var ret fedtet. Sammen den smagte særlig godt. Så det er sådan to ulemper, kan man sige. Så den ryger ned. Citron. Citron. Den er lidt for bitter til mig, men den er heller ikke dårlig, og så er den også sådan sukker. Så det er jeg glad for. Det smager... Helt magnifikt. Så har vi også den normale, den grønne monster, men uden sukker, kan man sige. Den smager så meget den grønne monster, bare uden sukker. Og jeg er ikke sådan helt vild fan af den normale monstersmag, men den er uden sukker, så den er nice nok. Den kan jeg godt lide. Den er fin nok, den er ikke sådan helt vildt superior, ikke? Jeg er kritisk i den video her. Det er jeg. Den er fin, den er udmærket, men det er ikke sådan lige, det er ikke lige mit første valg. Lad os sige det sådan. Jeg kan godt nøjes selvfølgelig, så har vi den her, hvad fanden er den nu hedder, den hedder Ultra Paradise, og den fik jeg i min USA vlog, eller jeg fik den så i USA, men jeg fik den i USA, og den smagte sygt froderen, det er helt åndssvagt. Nu vil jeg gerne have at vide, hvad fanden det er, der foregår her. Den smagte, altså jeg ved ikke, hvordan man kan sammenligne det, men da jeg var i for sommerland, da jeg var mindre og sådan noget der, så fik jeg sådan nogle, så fik jeg over til mine forældre til at købe sådan nogle små slik ting, så man sådan kunne sådan sprøjte et eller andet mega klister og sådan as på, der bare smagte sygt froderen, sådan noget mega surt noget. Det smager den af, og jeg ved ikke, om I kan relatere til det, men det smager den af, og det er ren childhood, så den får altså næsten. Kun fordi den er så eksklusiv, og fordi den er sukkerfri, og fordi den smager sådan mega froden, så får den altså en S'er. Den er altså top, top notch. Og altså, den er nice. Den håber vi får til Danmark. Monster, Carlsberg, please, bring it, we need it. Det kan så godt være, at den er sådan, fordi i USA der har de sådan lidt mindre regler i forhold til sådan noget der. Så det er sådan, det kan være, den ikke er sådan helt sådan sundhedsting i Danmark. Men ved hvad, det synes jeg, at Carlsberg lige skal finde noget god opskrift på, og så den vil jeg gerne have. Tak. Og så har vi Lewis Hamilton, og det er sådan lidt den, der har erstattet den der Assault der. Den har også... jeg tror faktisk, den har halvt så meget sukker som Lewis Hamilton. Eller nej, som Assaulten. Så den er ikke dårlig, vil jeg sige, men der er sukker i, så jeg er ikke helt sådan... Den smider vi der, tror jeg. Vi smider den på B. Altså, den er ikke mega elendig, og jeg kan faktisk godt lide den. Men der er sukker i. Og så smager den sådan lidt af Assaulten, og den Assaulten, den havde jeg bare mærkelig med. Igen, det er ikke min første prioritet, men altså, jeg kan godt drikke den. Og den smager froderen nok, så det er ikke det. Alright, så siger vi det. Så har vi Mango Loco, og det er den nyeste, de har. Og den har jeg da sådan lidt blandet følelse med, fordi Monster, de sendte mig 2 kasser af den. Og så tænkte jeg sådan, froderen nok. Så jeg lige på den. Den har 68 gram sukker. Så tænker jeg, fuck, det er ikke lige mig. Så, jeg smagte den, og jeg begyndte at ærge mig, fordi den smager voldfroderen. Jeg synes, den er vanvittig. Der er nogen, der siger, den smager saltvand. De fortjener for en stol i hovedet, tror jeg. Det gør den. Hvad? Altså, den smager. Lad mig sige sådan her. Der er nogen, der siger, det er bare multijuicen brus i. Ja. Men multijuice er jo froderen, mand! Jeg synes, den er fucking froderen, den er sygt frisk, og min storebror, han er også fan af den. Så den får altså, hvis den ikke havde sukker i, så havde den fået S. Men jeg smed den op på A engang, Den har fået S, hvis den ikke havde sukker i. Jeg synes, den er mega froderen, men det kan også gøre, fordi der er så meget sukker i, så det gør den nok. Hvis du kunne lave en sukkerfri Mango Loco, jeg vil flyve helt derop, det vil...
Så vil, det vil gøre mig glad. Så har vi den her Java Mean Bean, og det er sådan en monster, de har i USA, som er sådan noget iskaffe-agtigt. Det er fuldstændig ligesom iskaffe, fuldstændig. Men det er en monster på en dus, så det er lækkert nok. Og de koster faktisk ikke særlig meget. Normalt iskaffe, det koster sådan lidt semi-meget, gør det ikke det? For sådan, hvis du skal have en halv liter af det. Men det gør faktisk ikke. Jeg synes faktisk, at sådan, nu kan jeg ikke lide kaffe. Sådan helt normal lort. Helt spønne, sort kaffe. Det kan jeg ikke lide. Det smager tis. Der skal masser af fløde, skal masser af mælk i, hvis det overhovedet skal kunne fungere, og sukker selvfølgelig også. Så det er sådan en god blanding af det hele. Så den kan jeg faktisk godt lide i forhold til, lad os sige, vi tog udgangspunkt i smagen af kaffe, så synes jeg faktisk, den er god. For jeg kan ikke lide kaffe normalt. Så den får altså en B'er mindst, fordi at det er faktisk den eneste iskaffe, jeg stort set kan lide. Jeg har ikke prøvet så mange, kan man sige, men jeg kan ikke lide kaffe, men jeg synes, den er froderen. Så. Den rører på B. Så har vi den helt normale, grønne, originale vare, og den må jeg skulle sige, den rører faktisk ned på en C. Den rører faktisk ned på en C. Det er ikke det dårligste, de har lavet. Men jeg vil sige, at den normale monster, den er sådan meget... Den er jo ikonisk. Den er ikonisk. Men jeg er ikke så stor fan. Altså, man kan få den blå, og den synes jeg næsten, den her. Den synes jeg næsten, den smager det samme. Og der er bare sådan ingen sukker i forhold til den der, der er sådan 50 gram sukker i. Så det kan godt blive sådan lidt... Hvis man skal sidde og kværne to af den om dagen eller et eller andet, hvor man bare sådan fuldstændig jøjnker den, så er det altså noget ret snasket værk. Så der vil jeg foretrække uden sukker. Og den smager sådan lidt... Jeg ved godt, det er sådan, det må man ikke sige det her, men den smager lidt af Red Bull. Fy, skam dig! Red Bull, Burn, alt det der, jeg synes fandme, det smager det samme. Det smager det samme sukkervand. Så jeg er ikke helt fan af den der. Den er fin nok, men jeg er ikke helt fan af den. De andre derimod, de er sygt friske, de er sådan lidt frugtagtige, det kan jeg godt lide. Det er nice. Den får også kun se, desværre, men der er måske nogen, der er skuffet. Men, you know, honest opinion, ikke? Det, jeg kan ikke gøre så meget ved det. Og så har vi den her punch her. Jeg ved ikke, den er i Danmark, er den ikke? Jo, det mener jeg, den er. Men jeg smagte den en gang, og så lige pludselig, så fik jeg bare den ton bær marcipanbrød i munden. Den smager marcipan, og jeg ved ikke hvorfor, om det er sådan cherry, eller hvad fanden det er. Det smager søst af marcipan. Ligesom Dr. Pepper. Det er sygt mærkeligt. Jeg gider ikke marcipan i min mund. Eller det gider jeg godt, hvis det er marcipan, men hvis det er sådan en væske, så bliver jeg helt confused, og så er det sådan lidt ubehagelig følelse, ikke? Så den må jeg så ryge ned sammen med assaulten her, for den synes jeg godt nok, den smager mærkelig. Jeg er ikke så meget til marcipanbrød. Sådan våd marcipanbrød. Så den er jeg sgu ikke helt fan af. Den har også meget sukker i, så den ligger sgu også dernede. Jeg kan godt høre, at jeg er sådan en sukkerfri kant af gejger, men det er fordi, så har man det lidt bedre med at drikke det, ikke? Så har man det lidt bedre at drikke det. Når man skal kværne sådan en halv liter energidrik med sukker i, så skub det. Citron. Så har vi den røde, og den røde, den er sådan lidt, den smager hindbær. Jeg er ikke så meget hindbærmand, jeg er mere en jordbærmand. Så den rører jeg så ned på B'en her, fordi den er sukkerfri, den er frisk nok og sådan noget der, hindbær og sådan noget der, det kan vi godt lide, det er fint. Så den rører jeg på en solid B'er, den får lov til at være der. Og så har vi rehab'en her, og rehab'en har vi haft i Danmark? Har vi måske stadig i Danmark, men den står ikke inde på Carlsbergs hjemmeside. Den der, den har jeg lidt blandet følelser med, fordi da jeg åbnede den første gang, så begyndte jeg at drikke af den, og så var jeg sådan, hvorfor fanden er nogen, der ryster den her? Men det er fandme iste. Og jeg forstår, iste, og det er med koffein, det bliver bare mærkeligt. Jeg tror også kult eller sådan noget, de har lavet en eller anden vand med koffein. Det er sådan lidt, okay, ved du, hvis jeg vil koffein, så drikker jeg nok noget sådan sødt eller kaffeagtigt med koffein i. Og hvis jeg vil vand, så drikker jeg vand. Det er en mærkelig blanding, altså, det synes jeg. Så jeg synes, den er ikke noget brus i, så det var sådan en mærkelig oplevelse, da jeg fik den. Så den røg ned på en D'er. Det er altså, den er ikke lige mig. Og af den grund, så er jeg ude. Så har vi Ultra Sunrise, og den er altså også, den er ret frisk. Det er den der med appelsin og sådan noget der, så den kan jeg faktisk godt meget godt lide. Den tror jeg altså, at vi må fyre op på en A'er her, sammen med Mango Loco'en, fordi den er altså, den er Volgo uden sukker. Den er lige mig. Den er sgu lige mig, det er den sgu. Og så har vi den helt Superior White. Ej, det, må man sige det? Det ved jeg ikke, om jeg må. Den hvide er, jeg skulle lige til at sige monster god, men... Okay, det er fars dag i dag nu, hvor jeg optager det, så man må godt lave nogle farjokes. Det er farjokes med Jale, drengerøv. Den er monster god, så den kan jeg vel godt lide, og det er altså min go-to monster, hvis det skal være noget den hvide der, for den er sådan lidt... Jeg kan ikke helt beskrive det, fordi jeg får lyst til at sige, den smager Fanta. Og det er der også nogle andre, der synes, den gør. Men dåsen er hvid, og jeg er sådan, Fanta, det er appelsin, det her, den er... Jeg kan slet ikke få det til at hænge sammen i mit hoved, men jeg tror, hvis man smider... Altså, den smager sådan lidt. Der kan godt være lidt Fanta over det, men jeg tror, det er sådan en blanding af noget limonade eller sådan noget. Jeg ved ikke, om Monster kommer med et rigtigt statement på, hvad fanden det er. Men jeg får lyst til at sige noget limonade, men også Fanta. Jeg ved det ikke, det er sygt mærkeligt. Og man kan ikke beskrive smagen. Man skal prøve den. Så, den er min go-to. Den er sukkerfri, den har en frisk smag. Endnu bedre, den er kold og så videre, så den ryger jeg så op på en solid S, tager jeg sammen med Ultra Paradise. Hvis den grønne der Ultra Paradise, den kom til Danmark, og jeg vil... Den vil jeg aldrig for mange af. Det går ikke. Hvis den kommer, så krasser jeg af. Men i hvert fald, den er monster god.
jeg sagde det igen. Så har vi den sidste, og det er doktoren. Og det, hvad fanden er det? Den smager sådan lidt. Den smager appelsin-fanta-agtigt. Den er faktisk ikke dårlig, men der er... Hvor meget sukker er der egentlig i den? Fordi hvis der sådan er normalt antal sukker i sådan noget af de der 50-60 gram der, så er jeg ikke lige frem sådan mega fan, fordi så satte den sådan lidt... Fordi det er lidt det der med, hvis man kan lave en energidrik med sukker i, som der smager godt, det er jo ikke en svær opgave, men kan man lave en sukkerfri, der smager godt? Det er til gengæld en svær opgave. Jeg kan se kulhydrat 11... her er i sukker. Okay, der er 50 gram sukker i, så ikke ligesom de normale. Altså, den er bedre end den der. Smagen er den bedre end den der, men der er ligesom meget sukker i, så den ryger sig derop på mindst. Ja, yeah. Nu skal man lige tænke sig om, altså den her list færre ud, er der noget, man vil ændre, Jeg får måske lyst til den der citron, der måske tager derop, men igen, den er bare ikke lige så foden som Mango Loco og Sunrise der. Og resten her, dem er der sukker i, så dem er jeg ikke lige så stor fan af. Ved du hvad, jeg synes fandme, det ser godt ud. Vi kan godt blive enige om, at de der details, der er Punch og Rehab og Assault. Assault, den er udgivet, tror jeg, så det er fint, væk med den. Rehab, det er iste. Det får den lidt mærkeligt over. Og så Punch, den smager masse pænt på, ligesom Dr. Pepper. Det synes jeg mærkeligt. Dr. Pepper, det hader jeg også. Jeg forstår det ikke, det smager så mærkeligt. De passer godt dernede. Og så Monsteren, den normale på se, det er måske nogen, der bliver lidt skuffet over. Men altså, jeg er sgu ikke, you know, the ordinary kid on the block. Jeg skal være lidt hip, jeg skal være lidt hop og sådan noget der. Så jeg kan bare ikke, det normale råvarer der, det kan vi ikke, Og der er også rigtig meget sukker i. Jeg skal så også passe på min Juby Main Tits. B'eren, der har vi vores Ultra Citroen. Citroen. Den passer godt der på B'eren, synes jeg. Det synes jeg. Og så er den normale sukkerfri Monster. Den er altså også udmærket. Den ligger fint der. Lewis Hamilton, den er også god. Der er altså meget sukker i som en normal Monster. Så hvis man skal stadig have det der sukker noget der, så er den der. Den der Mean Bean der, den er altså også kaffen. Den er faktisk udmærket. Jeg kan ikke lide kaffe normalt. Så det, den får lov til at være der, fordi den er gjort, at jeg godt kan lide kaffe. Sådan nogenlunde. Så det trækker lidt op, at den sådan kan gøre noget, hvor jeg normalt ikke kan lide det. Det er altså, det er ret fedt. Så har vi Doktoren, og den er altså også, den er så meget fresh i, den er meget fantastisk, så den kan jeg også godt lide. Men igen, der er meget sukker i, så den væk, den ryger ikke længere op. Og så har vi så den her, hindbær, Ultra Red, ja, Ultra Red hedder den bare. Den er også foderen, den er nice, den ryger på en B-tier. Hvorfor siger jeg tier, det hedder tier? B-tier, ryger den på. A'eren har vi altså Mango Loco'en, den er voldfroderen, og den ville have fået en S, hvis den bare ikke har så freaking meget sukker i. Den er så fedtet. Det kan jeg fedt i nogle tilfælde, man kan godt lige nå den fedtede Monster imellem, men hvis man skal drikke det hver dag, så anbefaler jeg i hvert fald ikke, at man skal fyre dem ned med Monster hver dag, fordi, eller fyre dem ned med sukker hver dag, fordi ja, det er ret meget sukker også, fordi altså, jeg er sådan 1,75 eller sådan noget der, så er det altså meget sukker for en på min størrelse, jeg tror også, eller andet. 66-67 kilo eller sådan noget der. Så det er altså ikke, det er ikke lige frem noget, jeg sådan kan holde til, hvis jeg skulle få det hver dag. Fordi så kunne jeg ikke, der er så meget sukker i, så vil jeg ikke kunne få andre ting med sukker i. Så den er froderen, men kun en gang imellem. Det er kun, når man lige skal nyde sig selv, ikke? Og når man lige sådan, så er der god stemning på at invitere dame over. Så kan man godt. Har vi Ultra Sunrise, og den er froderen, den er frisk. Den er lidt ligesom Doktoren. Den er bare sukkerfri, så den er sådan lidt mere tynd i det, men den er stadig froderen. Den er nice. Og så har vi på tier S, har vi Ultra Paradise, som er altså bare, den er hjernedød. I skal prøve den, når I tager til USA, hvis I gør, få den bestilt hjem fra USA, få nogle venner til et eller andet, få en kammerat til at få den med hjem. Den er foderen, smag den, den er nice. Og så har vi selvfølgelig den hvide, som er min go-to. Guys, jeg siger tusind tak, fordi I så med den video. Hvis I kunne bruge den til noget, så må I meget gerne smide et like, og prøv lige at skrive ned under videoen her, ikke? Og hvad er jeres yndlingsmonster, hvis I overhovedet har en? Det er, der begynder at skrive Red Bull. Idioti kan jo bare godt være kronisk. Rolig! Fan! Jeg håber, I nåede videoen. Og hvis I gerne vil se mig, som sagt, lave en video, hvor jeg smager alle de her monster. Måske flere end da. Måske nogen, I ikke har set før. Måske nogen, I ikke har prøvet før. Så smid gerne et kæmpe like på den her video her, for det så vil jeg gøre. Så vil jeg lige prøve lige at ringe til lidt. Jeg har lidt kontakt, der går udlandsk og indenrigs og sådan noget der. Så det er bare lige med kontakt, men så kan det godt være, at I lige kan få nogle monster ind. Ind over, you know, grænsen. I hvert fald, tusind tak fordi I så med i videoen. Smid et like og en kommentar, og så ses vi bare i min næste video. Og så husk at subscribe, fordi det her, det er mega god content. Og vi ses. Hej.